Godt. Nu har du modtaget denne her pakke, hvor i at der ligger denne her video, der ligger et stykke audio, som du skal lytte til på daglig basis, og der ligger den her e-bog. E-bogen, den kan du vælge at printe ud. Du kan også vælge at læse den på din skærm. Måske du har en Kindle, en Sony e-reader, en iPad eller iPhone, som alle sammen er beregnet til at læse de her e-bøger på. Personligt foretrækker jeg at læse på min iPad. Jeg læser rigtig meget, og jeg læser langt mere i dag, hvor jeg sidder med den i forhold til, da jeg skulle slæve bøger omkring mig. Så det, der er tanken, det er, at nu du skal i gang med det her, og har valgt at lægge cigaretterne på hylden. Der er nummer 1. Start med at høre det her lille audiostykke. Det varer cirka 8 minutter. Jeg har med vilje valgt, at det ikke varer længere, fordi hvis det varer en halv time, så vil du aldrig få det hørt på daglig basis. Du kan høre det for at blive forberedt i forhold til det rygestop. Du kan også høre det, hvis du trænger til lige at dampe lidt af. Det kan være, at du har haft en hård arbejdsdag, og når du kommer hjem, så har du lyst til bare lige at sætte dig på sofaen i 5 minutter. Sæt den i ørerne og lyt til min stemme, og du vil opdage, at du bliver rigtig, rigtig godt afslappet. Så du kan bruge den også bare til, at hvis du er lidt op og kører, er lidt stresset, men brug den dagligt i forhold til, at du skal stoppe med at ryge. Se den her video, så du ved, hvad det handler om, hvordan du skal gå frem, hvad det er, du skal vælge, hvordan du skal tage fat omkring det, og begynd at læse, som det passer dig. Bogen den er humoristisk, du vil have et smil undervejs, du kan læse den stille og roligt, eller du kan læse den ud i et. Det er forskelligt, hvad folk de foretrækker. Du kan også vælge at gå tilbage og læse noget en gang til. Der vil være både fakta og fiktion. Der vil være ting, som er, hvad jeg har hørt folk de har sagt igennem tiden på kurser, og der vil være noget meget faktuel viden. Det vil være skilt ad, så at noget af den faktuelle viden, den kommer i selve brødteksten, hvor at nogle af de her myter, de kommer sådan til sidst i bogen, så at de ikke fylder det hele, men man kan slå tilbage og få et smil. Der er flere appendix. Der er et appendix, hvor der står lidt omkring, hvordan du kan tænke i forhold til mad. Hvad er det egentlig, det betyder, når man lægger cigaretterne væk? Der er et appendix med nogle små øvelser, som er designet til at hjælpe rygestoppet, eller hvis du hen ad vejen skulle få en krise, fordi de kommer. De kommer efter cirka 3-6 måneder. Når du ved det, så har du allerede håndteret det. Når de opstår, eller hvis at du har lyst til at lege med nogle tankeleje i forhold til det her projekt, så er der nogle forskellige øvelser. Der er Sedona-metoden, som er en verbal måde at stille sig selv nogle spørgsmål, som virker stressfrigørende. Der er noget, der hedder Swish, som er et værktøj fra NLP, som er meget effektivt i forhold til. Og der er TFT eller EFT, som er den her metode, hvor man banker forskellige steder på ansigtet i forhold til. Jeg har valgt at tage de her 3 med, fordi at der er en, der er verbal, der er en, som har en visualiseringsøvelse, og der er en, som er rent fysisk. Det vil sige, at der burde være til alle mennesker, og du kan selv lege med, om du har lyst til at bygge dem lidt mere sammen. Du er velkommen til at starte der. Jeg vil gætte på, når du nu har kastet ud i at investere i den her bog, så vil du også begynde at læse listen med det samme. Til at starte med vil du høre min historie, derefter så vil du begynde at blive introduceret til noget, du kan sidde og arbejde med. Der er en lang række linjer, hvor du kan sidde og gøre det dine tanker. Jeg vil virkelig, virkelig anbefale, at du gør det, fordi det øjeblik, at man skriver ned på papir, hvad det er for tanker, man gør sig, så forpligter og binder de meget mere, end når man bare går og tænker. Fordi de der tanker, man bare går og tænker, dem har vi alle sammen, og de er så flygtige, at dem, man har i bilen den ene dag, de er glemt, når man står henne ved købmanden og beder om 10 stykker igen. Så skriv ned, skriv dagbog, skriv på de her sider, hvad er det, jeg opnår med at ryge? Hvad er det, det vil give mig at ryge? Hvad er både plusserne og minus? Hvordan hænger det sammen? Fordi når du har skrevet det med dine ord, så når vi kommer længere hen i selve forklaringen af, hvad er det, der gør, at folk de bliver ved med at ryge, så vil du der kunne have dine egne ord, som er meget mere relevante for dig, end dem, som jeg kunne finde på. Der vil jo gennem bogen være masser, som jeg har fundet på. Noget, som jeg har hørt fra andre kursister, som er kommet og fortalt forskellige ting, som jeg så har skyndt mig at grifle ned og har sat ind i bogen. Men det er stadigvæk dine egne ord er det bedste. Så som du er i gang med at læse den her bog, tag noget frisk papir, eller print det ud, brug de skemaer, der er,
Sæt dig ned og arbejde med det. Det skal bruges senere hen, og på den måde opnår du en langt større dybde. Der er en ting, der er så væsentlig i forhold til at stoppe med at ryge, og det er, at du er motiveret, at du har viljen i forhold til det. Ja, på et tidspunkt, da vi startede med at lave de her rygestopkurser, der lavede vi sådan en money back guarantee, og det viste sig at være en rigtig dårlig idé. Fordi folk de kom og sagde, nu kan jeg jo se, hvad du har at sige, og hvis ikke at jeg holder op med at ryge, når jeg har hørt på dig, så kan jeg jo altid få mine penge igen. Hvor er forpligtelsen i det? Hvor er motivationen forbundet med det? Jeg er ikke noget imod at give folk pengene tilbage, men hvis de kommer fra inden og ikke har taget ærmerne op og er parat til at arbejde, så kan det være det samme. Så du skal gøre op med dig selv, og det er det, som den første del af bogen handler om. Det er din motivation. Hvad er det? Hvordan er det, du skal tænke? Hvad er det, du skal indstille dig på? Hvad er det, du kan forvente det øjeblik, at du lægger cigaretterne væk? Når det så er, så vil du kende det, du vil gå tilbage, og du kan kigge på det igen, og du kan sige, det er jo også rigtigt, det er jo fordi. Jeg giver et eksempel. Rigtig mange mennesker, de tror, at de bliver restløse, når de holder op med at ryge. Nej, det gør man ikke. Man får mere energi. Og hvis man sidder på en stol, og man har mere energi, jamen så er det klart, så virker det jo næsten som om, at man er restløs. I virkeligheden handler det om, at man får ca. 10-15% mere energi. Og hele vinteren, der hvor vi går rundt og er vintertrætte, der tænker vi, jeg skal have noget ginseng, eller fordi jeg skal have noget mere energi. Jeg stopper med at ryge, og så får du 10-15% mere energi bare der. Men hvis du sidder med sabberen og hjemme foran fjernsynet, så vil du opleve, at den her energi, den prøver at komme til udtryk. Så gå en tur. Foretag dig et eller andet. Brug den energi. Du går og sukker efter den. Nu har du den. Værsgo. Tag den. Brug den. Så det er noget af det, nogle af de forventninger, man kan have til et rygestop. Og de vil være i bogen hele vejen. Det vil sige, at du vil hele tiden blive ført ved hånden, og du vil hele tiden få at vide, hvad du skal gøre. Du kan gå tilbage og se denne her video. Du vil høre denne her audio på daglig basis. Og når du gør det, så vil du hen ad vejen opleve, at det bliver meget nemmere, end du nogensinde havde forestillet dig, at det ville blive. Du vil opdage, at din motivation stiger, din vilje bliver stærkere, din evne til at omsætte din vilje og din motivation. Du vil opdage, at du allerede har masser af erfaringer med ikke at ryge. Det kan være en lang flyvetur, det kan være, når du sover om natten, uden at din såkaldte abstinenser skulle overmande dig. Du vil lære, hvordan at det her med abstinenser, det hænger sammen, fordi de er stort set ikke til at mærke. Og men at man er narkoman, så vil rigtig mange opleve, at de abstinenser forbundet med ikke at ryge, er ikke noget at skrive hjem om. Til gengæld, de tanker, man kan piske op, den stemning, man kan piske op inde i sig selv, den kan tage pippet fra enhver. Og det er den, som jeg gerne vil sætte ind på i denne her sammenhæng, og det er derfor, du vil opleve, at det bliver så meget nemmere. Som nævnt er der et appendix til sidst, hvor der er nogle små øvelser. Leg med dem undervejs. Hvis du bliver rigtig god til at bruge dem, vil du opdage, at du kan bruge dem til mange andre ting i dit liv. Eksempelvis så kunne det være, at du kunne få lyst til at blive motiveret til at bevæge dig mere, komme ud og løbe eller motionere eller et eller andet i den stil. Så kan du bruge øvelserne i forhold til det. Det kan være, at du oplever en tid på jobbet, hvor du har mere stress. Så kan du bruge øvelserne i forhold til det. Så de er meget generiske eller meget generelle. De kan bruges til mange ting. Her er de brugt i forhold til et rygestop. Men brug dem alt det, du kan i alle de situationer, som du kan komme i tanke om. Kun fantasien sætter grænser. Så jeg ønsker dig held og lykke med denne bog og med dit projekt. Vid, at når du er motiveret, når du ved, hvad du vil, når du har viljen, og du hermed har det, der skal til i forhold til information og øvelser, så er der ikke noget, der holder dig tilbage. Det er kun tanker, og de her tanker, dem kan du lære at styre.